أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mit navn er Mohammed Abdul Salam, og jeg vil fortælle lidt om Salah. Jeg vil starte her. Det sidste lærer har den mening, at denne person, som benægter Allahs og hans budbringers ord, om at bøn er obligatorisk for vedkommende og afholder sig for den, fjerner som med fuldt overlæg for islam på grund af vedkommendes manglende tro. Så vil jeg tage andet punkt. Denne person, som indrømmer, at han burde bede en tilsidesætter, det er på grund af dovenskab eller optaget af vestlige sysler, anses stadig som en muslim, men en ekstremt ulydig en. Der vil være en genstand for alvorlig straf i livet efter dette. Og så vil jeg tage et tredje punkt. Det er en generel opfattelse af den person, som hævder at tro på bøn, men har bedt en enkelt gang i sit liv. Handling værende mere overbevisende end ord er død i en tilstand af vantro. Hvis han havde troet, ville han have gjort sig anstrengelse, selvom det kun var for en kort periode i løbet af hans liv. Og tilgiv mig for mit arabiske, men det er fortalt af Ahmed Muslim, fortalt af Ahmed Abu Dawud, at Tirmidhi, fortalt af Bukhari og Muslim. Det var alt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.